Hej Morten, jeg håber du kan høre hvad jeg siger her. Jeg vil gerne lige have vendt noget design med dig, noget opbygning til Diamond-siden. Ja, grundlæggende. Det vi har brug for, det er, at vi skal kunne bygge nogle QR-koder, som vi kan pege på fra kataloget af. Det kan man ikke på den nuværende. Så vi skal have, enten så skal der være en produktside per produkt, eller også skal de samles i nogle grupper. Måske lidt i stil med det der er på Diamond nu. Men hvor at så kan vi gå ind og putte nogle koder ind, der gør, at man kan linke til et produkt, selvom det er midt på en side. Så det var egentlig noget af det, jeg ville diskutere med dig. Hvis du prøver at kigge med her på den her side, det er sådan en lidt ny måde at bygge det op på. Man laver sådan nogle lange sider, det er særligt brugbart på på tablets og iPhones osv. Hvis du prøver at følge med nu her, så er der noget sliderværk heroppe, hvor der kan køre noget forskelligt indhold. Det er bare et eksempel på et design der. Det er ikke nødvendigvis det skal være. Jeg viser dig et par eksempler her. Noget sliderværk, noget menu heroppe. Nogle punkter. Det her det kan både gælde for noget forsideværk, og det kan gælde for en kategori. Kører man så længere ned, så kan der være noget call to action, der kan være noget information. Og så længere ned, der forestiller mig, ligesom du kan se her, at der så kunne være en præsentation af det ene batteri, en præsentation af det andet batteri. Og man kan så også differentiere baggrundsfarver og sådan noget, så det matcher kataloget lidt. Så kunne produkterne ligge på den måde ned ad siden her. Det er den ene måde at gøre det på. Her er der et andet design, der har lidt samme opbygning. Det er så meget lyst det her. Lidt mere moderne i opbygningen, hvor der også kører noget sliderværk her. Det er så rigtig smart ved det her design, det er, at det understøtter video, der kan starte af sig selv. Det kan det gøre i en slider og ja, på forskellige måder. Og kører man så nedad her, så bliver den så langsomt gemt deroppe og pauser af, når man kommer ned, langt nok ned. På samme måde her kunne man så have et produkt, og der kunne være noget beskrivelse her, og de der damer kunne også blive vist her. Det fungerer egentlig rigtig, rigtig godt. Så vil jeg lige prøve at vise dig nogle flere eksempler her. Altså, der er en lidt mere standard opbygning her, hvor der er en video og noget indhold her. Lad os lige prøve at løbe et par stykker igennem. Men altså grundlæggende så er det, om der er behov for, at de får en side hver. Det synes jeg måske bliver lidt overkill, fordi så meget tekst er der jo heller ikke. Det er virkelig skrabet med produktbeskrivelser. Vi kan sagtens lave det. Det vil jo gøre det lettere, at man linker direkte til en produktside, i stedet for til en kategori, og så noget inde på den side. Men begge muligheder er åbne. Angående pris på det, jamen det er jo lidt svært at sige, fordi det er sådan lidt diffust, og du snakker også om, at der skal være noget markedsføring på og så videre. Altså det er jo svært lige at sige præcis, hvor meget det koster. Altså, ja. Så det var egentlig noget af det, jeg godt lige ville drøfte med dig, hvad omfanget, hvad er du tænker dig, fordi du snakkede også om, at der skulle køre konkurrencer og sådan noget. Jeg ved ikke, om det skal være en pris for siden, og så noget for indhold løbende, som vi kører med de andre ting. Ja, altså jeg tror, grundlæggende så tror jeg, I plejer at være meget tilfreds med de priser ved bonger, så jeg har ingen grund til at blive urimelig nu her. Men kan du ikke prøve lige at sætte 10 minutter af til mig i morgen, så kan vi lige prøve at afstemme forventninger til det. Og lige kort, så vi har allerede oprettet alle QR-koderne nu, så de kan komme i Diamond-kataloget, så det kan blive færdigt. Vi snakkes ved. Hej.